Her i de gamle græsningsskove i Lille Vildmose har vi både kronvildt og vildsvin, som har levet her igennem de sidste 100 år. Og længere end det, der er beviser for, at de her krondyr, vi har i skovene i Lille Vildmose, er den sidste rest af den kronvildtstamme, som fandtes i Danmark hele siden sidste istid. De her gamle græsningsskove er specielle ved, at dyrene i mange år har påvirket skoven, og derfor er der en meget stor variation i levesteder. Når dyrene græsser, både ude i det lysåbne og inde i skoven, så sørger de for, at der skabes mange levesteder, og at både insekter og svampe og lavermosser og fugle kan leve her i en grad, som man ikke ser ret mange andre steder. I Høstemarkskov i Lille Vildmose er registreret over 6.500 forskellige arter. Og dyrenes påvirkning af skoven er central i, at der er så mange arter, som der er. Vildkød er fantastisk at spise. Det er magert, og det er lækkert. Vildt har deres fedtdepoter liggende uden på muskulaturen, så der er ikke noget fedt i kødet, og det har en lækker smag af den natur, som de lever i.